Tina, kan du fortælle lidt om, I samler jo egentlig ind til et godt formål herude på Severin. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Ja, det gør vi. Vi har indledt samarbejde med Danske Hospitalsklovne for 17 og 18, hvor vi samler penge ind til dem, og det gør vi på flere forskellige måder. Vi sælger merchandise ud i receptionen. Der er rigtig mange, der køber tøjdyr, armbånd og så videre med hjem til deres børn. Ja. Vi sælger vores kagerester, også for at minimere madspil. Det er sådan en win-win situation. Så vi sælger kagerester, folk kan tage med hjem, og de penge, de giver for det, sender vi direkte videre til Danske Hospitalsklovne. Og her i aften, der har I jo foredrag. Der kunne jeg også læse, at det overskud, der kommer fra foredrag, det giver I også videre. Ja, ikke overskuddet. Vi giver alle indtægter videre. Alle indtægter, ja. Okay. Ja, det gør vi sådan. Severin giver forplejningen og lokaler, og foredragsholdene, de stiller gratis op. Ja. Og her de næste 2 år kommer vi til at have cirka 10 foredrag på den her vis. Hvordan kan det egentlig være, I har fået den gode idé, skulle jeg til at sige, og støtte? Jamen, det har vi. Vi har faktisk gjort det i 15 og 16 også. Der var det bare til Børnecancerfonden, fordi jeg var en del af Team Rynkeby. Og så skulle vi finde et nyt velgørenhedsprojekt, og så har personalet været med til at bestemme, at det skulle være Danske Hospitalsklovne. Så alle ansatte har også haft lidt at sige med, hvad kunne vi tænke os at støtte? Ja, så, det har vi. Og her i aften, der skal I jo have et af de her foredrag. Er det så noget, der gentager dig? Du siger, at I har 10 foredrag. Er det sådan en gang om måneden? Eller hvor ja, vi kører nogle her i foråret, så kommer der til at ligge nogle i efterår og vinter. Ja. Og forårsmånederne igen. Og så efteråret 17, eller efteråret 18 hedder det jo, når vi når derhen. Er det sådan, så I udleverer pengene sådan en gang om året, eller hvordan? Dem sender vi en vindstrøm efterhånden, når så vi får dem samlet ind. Ja, okay. Det gør vi. Og udover det, så lægger vi også lokaler og forplejning til noget af hospitalsklovnenes uddannelse. Okay, så de er også man herude? Man kan jo til møde en klovn her, ja. Okay. Udover os, der render rundt her til hverdag, ja. Jo, jamen det lyder i hvert fald som et rigtig godt formål. Ja. Og så må I held og lykke med foredraget i aften. Jo, tak skal du have.